Velkommen tilbage til Back 9 af Brødre Battle rematchen. Vi starter på 10. Yes. Og vi starter med at ramme træ. Velkommen til Hillerød. Ligesom lovet. Som lovet. Vi rammer træer. Yes. Kommer Emil også med en hejser. Og rammer fuldstændig det samme træ. Man skulle tro, det var svært. Det træ, det begynder at se meget bredt ud. Ja. Det vokser og vokser, det træ der. Yes. Jeg kommer lige rundt om der. Ja, om faktisk skal det decideret Ace Run, ja. Kommer du rundt om. Ja. Det var. Ja. Ja. Simon faktisk med et rigtig, rigtig godt kast, men noget for lang lige til det her hul. Han glemte lige, hvor stærk han var. Ja, præcis. Og et eller andet sted deromme bagved. Ja. Der kommer står jeg på dig. Yep. Og vi får, vi kommer jo fint rundt. Ja. Så Emil, han får lov til at lege. Yes. Og gør det ret godt, vil jeg sige. Ja, den skulle have haft noget mere, ja. men det var... Linjen var der. Og I ligger jo bare så på godt, som man kan bede om. Yes. Altså, der er jo ikke mere der. Perfekt. Yes. Og der kommer paren. Så der fik vi lige der kommer paren og ødelægger vores ellers vores scorecard. Ja, det var noget af en steam, I havde været ude på der på frontline. Ja, fordelen. Og der er altså bare smæk på ud af hånden. Det er forhånds S-linjen, man lige får til at slalomme. Det er en fed linje. Yes. Simon, lidt langt til højre. Er det hans røde raseri? Han har fået den igen eller ja, ny? Ja. Han har fået den igen. Jeg blev bange, da jeg så ham hive den frem. Jeg ved, han kaster den simpelthen så fedt. Yes. Jeg sniger mig rundt om, men den var ikke anheisen. Der kom ikke vinkel nok på. Så vi håber, der er sket noget. Og Emil, han tager en local route. Han står og kigger ud i skoven. Yes. Det er meget lokal. Nej, det gør ikke bare. Det er en rute, hvor du skal over træerne derude. Ja. Fordi hvis du rammer noget som helst tidligt, så er du godt nok fanget. Ja, og det gør han. Og det men gør heldigvis, så jeg havde vist også ramt et træ. Det var ikke... Så vi ender med at ligge faktisk helt okay. Yes. Jeg skal prøve at kante en hejser ind. Og det... Det lykkedes faktisk rigtig godt. Ja, det må man sige. Og det handler faktisk om at presse den der højre side en lille smule, når man gør det, fordi for at komme helt ned. Ja, for at komme hele vejen igennem. Og det Emil, han prøver at tage den meget mere aggressive rute og lykkedes med det. Prøver at tage en understabil midrange, så den ligesom rejser sig op for også at komme ned. Men det er svært. Du lykkedes med det samme skud, faktisk. Ja, næsten. Der er lige så det sidste træ dernede, jeg lige forklippet. Det sidste træ, ja. Ikke? Ja. Men Simon og den blå jokeri, så skal det nok gå det hele. Det er en god kombi. Ja. Den kaster skal det nok han, gå den det kaster hele. Han med godt. Ja. Det gjorde han også, da vi var i Karlbo, kan jeg huske. Yes. Og der sætter jeg også et pot, så hvem ved, hvad der kan ske nu? Ja. Hvad sker der her? Nu kan alting ske. Ja. Det er en fed green, det her. Ja, det er det. Det er det. Og jeg misser et pot. Så kan det gå helt galt. Så bliver det spændende. Så bliver det, ja. Jeg bliver simpelthen big potted, men der er det bare godt at have en marker. Ja. Og der stepper han bare op. Ja, det gør Emil. Han. Det er flot. Ja. Og der... Den her, den havde jeg faktisk aldrig set før, den rute. Med forrest en... er det en understabil eller en overstabil? Ja, sådan lidt understabil. Ja. Sådan så, at den bare... Den kan selv turn. Ja, den gør lidt af arbejdet. Ja. Vi kommer bare begge to til at gå lige lidt tight på, desværre. Ja. Men det er... Jeg kan godt se det. Den er fed. Yep. Og det er også fordi, at Simon og jeg, vi er meget forhåndsdomineret. Ja. Så det er nemmere for os at ramme det gap der. Men det der... Jeg tager den traditionelle rute og lykkedes enormt godt med meget det. Meget godt med det. Det var... Hvis man kan komme op og ligge omkring den røde tigepæl deroppe der, så har man virkelig gjort noget rigtigt.
Og Emil, han glemte lige, hvor stærk han var. Og hamrede den ind i bagenden der. Ja. Ja, og han, det var ikke engang, fordi han prøvede at være vanvittigt aggressiv. Vi vaner jo ikke, hvor min ligger, og der kan ske alting præcis som her. Ja. Der er bare rigtig mange træer. Der er virkelig mange træer. Der er bare rigtig mange træer. Og det er også derfor, det er vigtigt at komme op sådan nogenlunde på højde med den røde tigepæl der, fordi så det er der, man har gapsene. Og Simon, han lykkedes faktisk med at ramme sit gap. Yep. Den kom op, den får bare lov at tørne en lille smule ud af, hvad der ellers var et rigtig godt skud. Yes. Jeg tager sådan den sikre rute og prøver at få en forhånd ned, men jeg har den fedeste tunnel igennem der. Lige bagved træet der. Ind under træet. Og jeg beder så Emil om at tage den aggressive rute med hejseren. Yes. Fordi jeg ved, at det gør han det bare. Det kan han. Det kan han. Og det gør han der. Virkelig, det var virkelig, virkelig flot. Det var virkelig, virkelig lækkert. Hvor er den henne? Ja, men der fik han gabet til at se stort ud. Det er godt at høre. Det er godt at høre. Ja, og her har Simon lovet mig, at det her, det er altid en par. Det er en stensikker par. Ja. Og så gør han det der, og så føler jeg, at det er lidt svært det hele, men heldigvis, så kunne jeg få noget op i nærheden af kurven. Ja. Du laver sådan en maveplasker ud med en baghånd, yes. Eller, og du får en stensikker par. Ja, det var det stensikker par. Der var ikke noget der. Nej, nej, nej. Ja, den er dejlig at få. Ja, ja, det er et flot birdie. Vi lykkedes simpelthen med en birdie på hul 12. Det var, den havde vi heller ikke lige regnet med hjemmefra. Selv med to kast, der er den svær. Og det er... Og den tøner pænt deroppe. Ja. Så en lækker SK ud af den. God distance. Sådan der. Beat in Halo Race, det er bare... Jeg kaster med den hele tiden. Ja. Og Emil, han prøver. Men han kaster sådan noget, der er lidt for overstabil faktisk. Den kommer for hurtigt tilbage. Ja. Det, den havde ellers. Ja, der kom den godt havde på virkelig rødt på. Den ville jeg gå. Ja. Speaking of rødt på. Yes. Den her, den... Jeg forstår ikke, at du får en forhånd så langt og så højt. Og, ja, det er, med mit baghånd, der var jeg rimelig overbevist om, at jeg skulle have den længste drive. Ja, ja. Men, og vi stod lige og snakkede om det inden, fordi det normale play, jeg har, det er egentlig... Ja, Simon, han kommer lige til at grip-lock lidt derude af. Men den skulle også bare have alt, hvad den kunne trække. Den jeg der, synes kan man tit med forhånd, når man kaster 110%, så er det bare... Det er knald eller fald. Ja. Og det... der kommer Emil lidt. Endnu tre. Lidt for. Det er bare... Ja. Den var ellers... Men der. Og der. Ja, det var... Ja. Der er OB deromme, men der er heldigvis en lille vold som backstop, og den håber jeg, at vi har ramt på det tidspunkt. Vi finder flere træer. Eps, lige præcis. Men, og, altså... Hvis der er nogen, der er ude at spille i Hillerød, så prøv lige at stille jer derop og kigge bagud, og så kaste en forhånd. Se, om I kan bare komme halvvejs. Altså, det er i hvert fald... det er omkring 130 meter, det der. Det er helt vanvittigt. Simon, han laver heldigvis opshotet godt her. Mm. Jeg har sat pottet. Det der, det er Hillerøds... Det nemmeste pot, der altid bliver misset. Ja. Enig. Altså, det bliver misset. Det er sådan, det jeg har misset det pot så mange gange. Og man står, og det man er 5 meter fra, og man burde, og man kan... bare mis hver gang. Og den der, den sniger sig også kun lige hen over kurvekanten, mit pot der, så det var fordi det var langt fra. Og jeg bliver reddet af det backstop der, går ikke OB, selvom der var noget tryk på. Så vi får også en nem birdie der. Yes. Og så videre til hul 14. Og til dem, der skal spille DM, så kan jeg informere om, at alt det, de buske, I kan se her foran, de er blevet klippet. De nede i ankelhøjde, jeg var derude i går, det er helt vildt fedt. Kæmpe, kæmpe tak til alle, der har været ude på arbejdsdag. Det er virkelig, virkelig blevet et lækkert hul. Ja. Og en anden ting er, at mandatoren i forhold til det, hvor den plejer at være, så er den rykket til, at man nu, I kan se den der med bolsjebåndet. Den er faktisk lidt tættere på, end den plejer at være. Og det er faktisk noget, der... Det gør faktisk, at man kan spille nogle flere mere aggressive linjer. Præcis. Og særligt med buskene trimmet og så videre, man kan faktisk virkelig, virkelig presse. Og det får vi også gjort faktisk her, både med din og Emils. Og Simons der, den vil faktisk være temmelig presset i forhold til den gamle mandatory. Mm.
Men her, der ligger den helt vildt godt, faktisk. Yes. Vi vælger så at gå ned til min disk, fordi Emil han lå i en busk. Der, ja, vi kunne ikke få et swing. Så vi går ned til min. Heldigvis lige en bounce. Lige var akkurat. Og jeg får en rimelig stor standsted mejser af der. Der var virkelig, ja. Den var fed. Og I står, normalt ville man aldrig kunne tage det her kast, men så det er heller ikke noget, I kan have øvet. Nej, det var det bestemt ikke. Og jeg får ikke helt givet den nok, Annie, så den fader faktisk lidt ud over i højre side der. Mm. Vi har faktisk lige nogle træer, vi lige skal hen over der. Simon han får virkelig givet den smæk. Ja, det er meget tæt på at lykkes, men han får til gengæld lavet lidt en anden fejl med at få tørnet den lidt for meget, så vi er desværre inde i træerne derovre, kan ikke rigtig kaste derovre fra. Og vi har det igen alternativ kurv her faktisk. Den ligger ned til venstre, og den er gemt ret godt af vejen. Man kan ikke lige se den. Man skal vide, hvor den er. Ja. Og jeg kan sige, herfra, hvor vi står, der fik jeg den til 110 meter eller sådan noget. Og Emils, den tænker vi, hvis ikke den er parkeret, så er den for kort. Så jeg prøver at kaste lidt længere og lykkes med også at komme derind rigtig godt. Og så håber vi på, at en af de to ligger tæt bud. Yes. Og jeg får simpelthen bare overtønet den der lidt. Så håber på, at Simon han måske kunne gøre det lidt bedre der. Ja, der vil lige der hvor I ligger, der vil jeg ønske, at I kunne kaste den almindelige. Ja, basically. Men forhånd, det er virkelig et stok skud, man har øvet. Men det Simon lykkedes Simon, faktisk det rigtig godt. Rigtig godt der. Hvad er det, han kaster der? Det er en Legenda. Faktisk en ret high speed driver. Men han siger, at den ligger skide godt i hånden på ham. Så det selv på korte afstande, der er det gerne den, han går til i baghånd. Han bruger den nærmest som en fairway driver jo. Jamen, det gør han sådan set. Der er lige lidt højt på mit pot der, desværre. Og det er simpelthen en Pro Discus disk, der ikke slutter på i. Ja. Noget så sjældent. Og Simon lige, desværre den anden fejl. Ja. Ja. Og det er jo bare. Og Emil han lå altså bare fuldstændig parkeret. Yes. Og jeg går nu ud og leder efter min disk. Ja. Og igen, man kan se den green der. Altså jeg ligger, jeg tror jeg ligger 7-8 meter fra, men vi kan ikke se den. Nej. Det, og det, der går faktisk et øjeblik, før jeg finder den. Til hul 15. Yes. Og I er nu op med 5 på os. Altså det begynder at blive lidt presset. Og I spiller godt. Vi begynder også at kigge lidt på hinanden og tænke, det her det er en ret god runde. Ja, det er en ret fed runde. Det er på turen over til hul 15 her, vi tænker det. Jeg bliver grebet af stemningen i, at vi spiller godt, så jeg tænker, jeg spørger, om jeg må gå all in, og det virker jo aldrig, når man gør det. Og vi har diskuteret, at vi bliver nødt til at prøve et eller andet, så nu skulle vi gerne op i nærheden af noget, der kunne kastes i, måske, for at kunne hente nogle strokes. Man rammer et træ tidligt der. Og igen, det her, det er sådan et hul, hvor selv gode skud kan altså også blive pillet af grenet og træer. Det jeg vil ikke kalde det held, om man får en birdie her eller ej, fordi man kan redde den, men det drivet kan nogle gange godt være uheldigt. Ja. Og I ender simpelthen faktisk helt inde i sovsen. Ja, det gør vi. Dybt. Det kunne man ikke se før, men mit drive, det rullede simpelthen baglæns og ned bag ved gul tige, efter den ramte det træ der. Så vi valgte at tage Simons, der trods alt var lidt tættere på. Og I nogle gange får du gang i en forhåndsruller, og det er et bravt forsøg. Ja. Ja. Hvis jeg lige kommer udenom det træ der, så kommer vi måske op i nærheden af noget, der kan jump på det. Og Emil, han lykkedes jo bare rigtig flot. Han er bare god. Og han siger det også. Ja. Den er god. Ja. Men og det var noget, vi lige... det der med at kaste fuld knald på et gap, mens der er nogen, der står og filmer. Det er sådan noget, man skal øve sig i. Ja, det er det. Helt sikkert. Vi var rigtig glade for, at det lykkedes her, men jeg kunne godt mærke, at René han stod og pustede mig i nakken her. Det var jeg da opmærksom på. Ja. Og det her var så her, hvor Simon han landede. Rigtig, rigtig flot faktisk. Ja. Fik givet den et fint run der derude fra. Der er ikke så meget plads imellem de træer der, så Simon han kommer også lige henover der. Jeg er fuldstændig ens bud der. Præcis. Ja. Og det var her, hvor at jeg lander. Det kan ikke. En af os lander. Ja. Rigtig fedt. Ja. Vi har en lille comebacker her.
I fik faktisk lidt sved på panden med den comebacker, da I først, da det kunne være gået op for jer, hvor langt de var gået forbi. Ja, men vi gav det også, vi tænkte, at vi skal have birdie mindst der for en chance, så birdies. Vi måtte bare prøve. Og Emil, han viser simpelthen bare, hvordan det her hul skal spilles. Der er ikke noget at komme efter. Nej. En fairway driver, yep. Overstabil, skib den ned på, det er bare et fedt skud. Ja. Og han har... Ja, det er bare... Og han har fået mig overtalt til, at det er det, man gør. Ja. Så han, ja, nu prøvede jeg også, og det lykkedes rigtig fint. Det må man sige. Ja, Simon får også rigtig fint. Ja. Hvad er det, han kaster der? Det er en Titan, som også er en overstabil fairway driver. Og jeg prøver forhåndsrulleren igen. Jeg har haft den op til et jump pot før, men den kommer ned det? Lidt for tidligt. Ja. Jeg nægter at tro på, at der er nogen, der har eaglet den her. Jeg har aldrig hørt om dig. Og I må gerne skrive i kommentaren, hvis jeg tager fejl, men det er simpelthen ikke et eagle. Det er ikke en eagle. Man skal have enten på baghånden meget god skib deroppe, eller så skal man ramme en meget specifik linje med en forhåndsruller, for det kan lade sig gøre. Min. Den går lidt kort. Og her der bytter vi. Vi kaster forhånds approach. Vi kaster baghånds approach. Det var der var gået noget galt. Ja. Og vi ikke bare baghånds approach. Vi skal helst gerne prøve at runne den her lidt, fordi vi har brug for de alle de strokes vi kan give. Så den får højden. Den får højden. Og den får farten. Ja. Desværre ikke helt linjen. Nej. Og vi er gået en lille smule langt her faktisk. Ja. Og Emil, han får lige lov at tjene ud her. Den var han ikke helt tilfreds med. Nej. Men. Jeg sniger den lige akkurat over. Jeg har den. Ja, for det, på det her tidspunkt, der begynder vi også at kigge lidt efter en... You wanna go, or I wanna... Hvor hårdt vi kan afslutte den her runde. Ja, det er altså, simpelthen, vi har virkelig, virkelig spillet godt. Ja, vores rekord på gammelt layout, den er minus 15. Ja. Så altså, den går vi at snakke. Nu skal vi lige, vi bliver nødt til at få en af dem her, ja, det. For at komme derop. Yes. Jeg prøver igen faktisk samme gameplan som på hold 6. Det virkede så godt. Fairway driver, der lige kommer lidt rundt. Yes. Stikker en hånd op i hovedet på René. Ja. Den prøver, Jeps. Men det er ikke nok. Ikke helt, desværre. Emil, han kaster bare blæt lige, og der er ikke noget der. Nej, det er super godt, det der. Det er så godt. Der var en snor. Ja. Og igen, så vi bliver bare nødt til, at vi skal op og have en et eller andet birdie og en ace på den næste, og der skal gå ting galt for jer, så vi giver den bare gas her. I gør alt, hvad I kan. Ja, præcis. Altså, det er, og det... Forhånden, det er et birdie play. Det er det helt bestemt, men det er også et farligt play. Det er det. Så derfor prøver du også at tage noget lidt mere safe, vel? Ja, lidt, men alligevel noget, som kan turn nok til, at vi kan komme hele vejen derned. Og den bliver så bare lidt ved med at turn. Ja. Og ingen af de to kaster mig og Simons ramme noget, så vi er faktisk OB her. Og Begge to. Det var lidt, og potter for par. Ja, det var lidt vildt. Ja. Og der er faktisk en bagdør i det i træet her. Ja, så altså, nu det skulle være. Ja, så nu det skulle være, og den... Ej, den på. Det er svært at se her på, men den var altså... den var meget, meget tæt på at kysse noget. Ja. Her Emil. Vi har den der... Lidt mere Annie på, så har den der en god chance faktisk. Men med det der ceiling, så bliver det faktisk bare til et layup. Ja. Altså, det er jo... Det er næsten... Umuligt. Det er det. Fordi man skal have noget til at droppe ned op fra, når man er så langt ude, og det kan man bare ikke der. Det er et virkelig svært hul. Ja. Vi må tage den bogey der. Tre kast kun, men den lige med den OB-straf. Ja. Tre er til jer, og en fire til os. Og der er det ved at blive lidt... Nå, vi skal bare hen syv kast. Vi havde ellers spillet i skønt vejr. Ja. Det var en pissehyggelig runde. Det var det i hvert fald. Helt vildt hyggeligt. Ja, det var...
Og en masse gode disco, specielt fra jeres side, men, men også, ej, jeg synes også med nogle gode kast en gang imellem for os. Emil, han får gabet til at se stort ud. Præcis. Og jeg, jeg må give her, fordi det er på film, så bliver jeg simpelthen nødt til at prøve. Ja. Og give Jeppe Jensen et skud ud med at prøve det. Hans linje, han har lært mig. Den kommer tit, den kommer næsten altid gennem gabet, men den det er ikke det meningen er, at man lander den på toppen, og så den får sådan et skip rundt for det sidste, og det passer shapet rigtig godt med, med hullet, men det lykkedes ikke. Og det der, det var en midrange kastet hårdt for at prøve age runnet, bare for fordi. Ja. Og ingen af de to discs ligger godt på nogen måde. Det er virkelig, af alle de måder, man kan ramme de træer på, der får I ikke nogen af de gode af dem. Nej. Og der var det også et forsøg på et throw-in derudefra. Ja. Men, ej, I spillede den aggressivt derfra. Det var det. Og så er det jo bare... Altså, når man er bagud med 7 kast, så når man til på hullet 18, så bliver, bliver man nødt til at age-run. Nu må vi se, om vi kan lave et highlight af en eller anden art. Ja. Og I har en chance med her, jo. Ja. Ja. Og der, den skulle have været flat til lidt Annie ud af hånden, den der, og det kommer den bestemt ikke, så... Det gør den der faktisk lidt. Præcis. Hvordan kan jeg ikke ramme noget ja. Og vi har så et jump pot for minus 15. Ja, det er simpelthen fantastisk. 11 lige udenfor, og, og lykkedes med det, det var... Ja, den får vi lige igen. Altså, ej, det sådan der. Den det var vi rigtig, den var vi eddermame også tilfreds med i den runde. Nej, det er godt nok godt. Sindssygt, mand. Jeg vil, det. Og vi taber en bogey der, og må, må det sande, var. At... Så fik vi simpelthen gjort det. Så fik vi afsluttet rematchen. Og det ender med en score på 15 under til Team Bjørn. Flot. Der har vi jo... Flot runde, må man sige. Og vores behøver vi ikke snakke for meget om. 6 under til os. Så tillykke med det. Ja. Tak, det var, tak. Det var virkelig flot spillet. Det stak lidt af i dag. Tusind tak for rematchen, og vi må se, om ikke vi kan være, der kommer en på et tidspunkt senere hen. Det kan være. Og tusind tak til The Danish Disc Golf Guy, René, for at filme det. Det er så fedt at få lov at spille på kamera osv. Og hvis I også er glade for at se det, så smid René et like og en subscribe eller et eller andet. Det er appreciated. Det hjælper altid. Helt sikkert. Ja. Cool. Tak for det. Tak for det. Top. Det var den her runde af Brødre Battle. Yes. Og hvis I nåede så langt, så må det jo være, fordi I kan lide, hvad der er på skærmen. Så smid noget support i retning af The Danish Disc Golf Guy. Yes. Og Så tak for denne gang, og fedt, at I kiggede med. Vi ses.